Ja, hej med jer. Det er en lille video til Tintin-fans og Tintin-samlere. Jeg er i dag i gang med at støve af, han har sagt. En gang så skal montre og så videre gøres rene, og figurerne skal ned, og der skal støves af. Så det er så nået til Tintin, og derfor så tænkte jeg, så kunne jeg godt prøve at lave et par videoer og smide figurerne på drejeskiven, for man lige kunne få nogle fine detaljer med. Den her er måske efter min mening den flotteste Tintin, hvad skal man kalde det, det flotteste indkøb, eller mit favoritindkøb måske, vil jeg hellere sige. Her er det Tintin med, altså det er jo Tintin, ikke? Altså det er jo de her håndmalede tinfigurer, og de vejer ganske betragteligt. Størrelsen på den, man kan næsten få en fornemmelse, når man sådan lige tager fingrene ind i gamet her, og lige, man kan se, at Tage sidder og venter på, at der skal falde en godbid af, eller også på deres næste eventyr måske. Og Tintin sidder på sin fine stol, og læser lige dagens nyheder. Og han har måske, hvis man skal sådan tyde borddækningen, så har han ikke taget noget te endnu, og han har ikke begyndt at spise sit æg. Det er stadig intakt. Ægget på bordet er altid det, der vælter. Altså, den er simpelthen så, den står solo på den her lille del, og derfor så vælter den super let. Så har man flødekanden, og så vil man kunne se, at der er simpelthen, den er hvid nede i, altså der, man har lavet det simpelthen så fornemt det hele. Der ligger breve og aviser, ekstra aviser på bordet, og de her breve, der ligger her, er faktisk også løse med små fine frimærker på, og kaffekoppen herovre er på underkoppen er også løs. Altså det hele er super detaljeret. Jeg synes faktisk, det er mega smukt lavet. Den måde dun krøller på enderne. Hvis vi kigger på fadet her, kan vi se, der er æbler og pærer og vindruer. Jeg ved faktisk ikke, om man kan zoome ind på det. Og hvad sådan en kamera stadig kan stille skarp på det. Sådan der. Så man kan simpelthen se, hvor fine de små elementer de er. Og de små elementer følger selvfølgelig med i sættet, som jo er pakket ned i de her blå kasser med certifikat og så videre. Og man har en chance for, at det overlever, når det er pakket ned på den måde. For ellers kan det altså godt være en ret vanskelig ting at få det til at overleve netop. Det er jo altså skrøbelige små ting, der er på hvad hedder det, bordet her, ikke, og figurerne. Og grundet deres vægt, når det bliver transporteret, så er det også et problem faktisk, fordi altså hvis ikke det ligger ordentligt, så vil det ligge og banke rundt, og det vil helt klart skade både bemalingen og ja, at det er tin. Men jeg synes, den er så fin, den her, den beskriver jo sådan set det her element af morgenstemning hos Tintin. Så det er også den absolut dyreste figur. Jeg husker ikke priser mere, og jeg ved ikke, hvad priserne ligger på i dag. De her, de er jo indkøbt for mange, mange år siden, så derfor så er det lidt svært lige at... Og jeg tjekker heller ikke op på det, fordi det er ikke til salg, så det giver næsten sig selv. Jeg synes, den er smuk, og jeg vil godt dele den med jer, fordi at i forbindelse med den her afstøvning, rengøring, så tænker jeg, at den er oplagt at smide ind på drejeskiven. Jeg laver en lille serie af de her, fordi jeg har flere elementer med, så jeg lige skal godt tage dem med på drejeskiven. Den må godt bare, jeg synes, den, det er sådan en, der godt må være solo, fordi den er så smuk og elegant, så yes. Det bliver ikke længere video end det her, og derfor smutter jeg igen, og tak fordi I kigger med. Hvis I kan lide de her Tintin-videoer, dem af jer har på kanalen, der er Tintin-fans, det behøver som helst ikke at være fan, man kan også bare være
almindelig interesseret i hvad hedder sådan nogle figurer og sådan noget. Så. Men giv det et like, det vil jeg blive glad for. Tak for det.